Så, nu fik jeg lige optagelsen på. Der er altså forskel på gifte og ikke gifte, men vi kan jo godt se, at den her signifikanssandsynlighed, den er jo ikke specielt lille. Den er jo mellem 1 og 9%, så den her konklusion er jo altså niveaufølsom. Vi kan jo se, at vi afviser nulhypotesen. Hvis vi i stedet for havde testet på 1% signifikansniveau, så havde vi ikke kunne afvise nulhypotesen, så vi havde fået en anden konklusion, hvis det havde været 1% signifikansniveau. Men nu er det altså 5% signifikansniveau, når der ikke står noget. Men man må altså meget gerne konstatere her, at den her konklusion er altså niveaufølsom. Ikke? Så vi konkluderer altså, at der er forskel på antal dage, man dyrker sport som gift og ikke gift. Og så kan vi i øvrigt gå ned og sige, at hvis vi havde testet etside hernede, så kan vi se, at vi havde haft en p-værdi på 1,68%, som altså er mindre end de 5%. Så vi ville altså kunne konstatere, at gennemsnitlig antal dage, man dyrker sport, er mindre for gifte end ikke gifte. My 1, det er jo den første søjle, det er gifte, og my 2, det er den anden søjle, det er ikke gifte. My gift er mindre end my ikke gift. Grunden til, at det står lidt sjovt med det D der, det er, hvis man skal ind og se på en forskel, en difference, kunne man skrive den ind i det gule felt her. Det er vi så ikke blevet spurgt om her. Så når der ikke står noget i det gule felt, er D jo bare 0. Og det vil sige, at jeg kunne bare tage det der my 1 og rykke over på højre side og ændre foretegnet, så står der, my gift er mindre end my ikke gift. Er I med på alt det, jeg taler om her? Det er fint nok. Okay, så jeg prøver lige at kigge videre her. Så vi konkluderer altså, at der er forskel. Der kan man sige, at vi bliver spurgt, om der er forskel på, hvor mange dage om året gifte og ugifte kvinder i gennemsnit dyrker sport og motionerer deres fritid. Det kan man jo hurtigt afgøre ved en tosidig alternativ hypotese, men hvis man har plads og tid, så må man jo gerne tilføje, at vi altså rent faktisk, hvis vi tester om gifte personer gennemsnitligt dyrker sport mindre end ugifte, så må vi konkludere, at ja, det gør de. Og det kunne vi jo se på den sidste, så man må godt selv lave en ekstra analyse dernede efter, hvis man har plads til det. Opstil på baggrund af data, nu tager opgave 3, ikke? Opstil på baggrund af datasættet et 95% konfidensinterval for andelen af kvinder, som dyrker sport i en idrætsforening eller sportsklub, mindst én gang om måneden. Opstil ligeledes et 95% konfidensinterval for andelen af mænd, som dyrker sport i en idrætsforening eller sportsklub, mindst én gang om måneden. Og så skal man teste, om der er signifikant forskel på andelen af kvinder og andelen af mænd, som dyrker sport i sådan en idrætsforening mindst en gang om måneden. Her der kan man også sige, at når vi går ind og kigger på vores data, så kan man godt være lidt i tvivl om, hvad man præcis skal gøre. Så der er igen, det er sådan en lidt åben opgave, ikke? Fordi mindst en gang om måneden, når vi lige, hvis jeg lige tager og prøver at stille mig et sted her, så vælger jeg data, eller nogle af jer skal vælge indsæt, og så får jeg tage pivot-tabelle. Men her kan jeg vælge data, og så får jeg den her. Så vil jeg gerne dele op på noget med køn. Og så skal jeg lige se denne her dyrke sport. Den står rigtigt. Det er tilfældigvis den, vi skal bruge her. Dyrke sport i idrætsforening eller sportsklub, og den, jeg kan bare sætte køn ind hernede, sådan. Og så vil jeg gerne have antal, hvis den står som sum for eksempel, så går man ind og trykker enten på i'et, eller også har man måske en trekant. Det er lidt forskelligt alt efter, hvad version af styresystem man har og af Excel. Men her der vælger jeg altså antal, når jeg går ind og klikker på det der lille i, eller også har en lille trekant her, så får I den her hjælpeboks op, og der kan I så vælge den, der hedder antal eller count, hvis jeg har en engelsk version.
Og så får man netop antallet i hver af de her inddelingskriterier. Ikke? Og der kan vi se, at der er kvinder og mænd her, og så er der så nogen, der aldrig dyrker sport i idrætsforening, eller hvad var det, det hed? Dyrker sport i idrætsforening eller sportsklub. Ikke? Og så er der nogen en eller to gange de seneste 12 måneder, flere gange de seneste 12 måneder, mindst en gang om måneden og mindst en gang om ugen her. Nu skulle vi altså have fat i den, der hedder mindst en gang om måneden, men der kunne man jo egentlig godt tillade sig at inddrage mindst en gang om ugen, for det er jo i hvert fald mindst en gang om måneden. Så man kunne egentlig godt lægge de her to sammen. Hvis jeg lyser de her to op, højreklikker og vælger group og group hernede, så kan jeg ligesom lægge dem sammen, der her hedder sådan. Den er lidt langsom. Så her har jeg altså lagt dem sammen. Dem, som dyrker sport mindst en gang om måneden og mindst en gang om ugen. Ikke? Så 82 ud af 215 kvinder dyrker altså sport mindst en gang om måneden, og 53 ud af 474 mænd. Så nu kan jeg tage de 82-215 og sætte ind i, hvis jeg lige kigger her, så kan jeg sætte dem ind i test af andelen her. Og der vil jeg så sætte dem ind i denne her, hvor vi tester en andel. Tester to andel skal vi også bruge, men det er jo først senere i spørgsmålet. Ikke? Så det var, var det ikke ligefrem det, jeg havde sat ind her? Jeg skal lige se igen. Nej, det var 82 ud af 215, når det var kvinder. Ud af 215. Sådan. Så får vi så, at andelen i stikprøven, altså 38,14% af kvinderne, dyrker sport mindst en gang om måneden. Ikke? Og så skulle vi angive et 95% konfidensinterval for andelen. Nu kan vi se, at signifikansniveauet står rigtigt hernede, så det er meget fint. Her kan I se i det hvide felt der, der står noget, det skal vi egentlig lige slette, fordi at hvis der står noget i de hvide felter, så det behøver der ikke, eller lige i den her, der behøver ikke noget, det er, hvis man ønsker at angive en fejlmargen, men det bliver vi ikke bedt om her. Så 82 ud af 215 dyrker altså sport, og når vi går ind og kigger på et 95% konfidensinterval, så kan vi sige, vi kan med 95% sikkerhed sige, at andelen af kvinder i populationen, der dyrker sport mindst en gang om måneden, er mellem 31,65% og 44,63%. Og signifikansniveauet, det stod rigtigt hernede til 5%, så det var et 95% konfidensinterval. Så det var altså for kvinder, og så gør man det på nøjagtig samme måde med mænd. Der har vi jo allerede data, så det gider vi altså ikke lige at gøre her. Og så skal man gå ind og teste, om der er signifikant forskel på andelen af kvinder og andelen af mænd, der dyrker sport i en idrætsforening eller sportsklub. Og altså bare lige for hurtigt at genopfriske i mindmappen her. Vi befinder os i øjeblikket med test af... Nå, det må jeg ikke rigtig rykke. Men kan I godt se for den her boks, er det kun mig, der har den, eller skal jeg minimere den? Kan I godt se hernede test af andel? Jeg ved ikke helt, om det er med på jeres, eller hvad det er. Okay, super. Så det, man kan sige, det er, at, her der har vi altså test af to binære variabler. Når vi siger binære, så er det fordi, enten dyrker man sport, eller også dyrker man ikke sport mindst en gang om måneden. Ikke? Så det er sådan en succesfiasko. Variabler. Og vi har to andele. Vi har andelen af kvinder, som dyrker sport mindst en gang om måneden, og andelen af mænd, som dyrker sport mindst en gang om måneden. Så når vi skal teste, om der er forskel på andelene, så er det altså den her. Først, hvor vi så på kun kvinder, der var vi egentlig heroppe at teste, og der havde vi altså
fat i den her hypotese, altså man tosidig alternativ hypotese. Så det var den her op, vi testede om. Undskyld, vi testede den ikke. Vi angav bare 95% konfidensintervallet. Vi blev ikke bedt om at teste den her, så vi angav bare 95% konfidensintervallet. Hernede blev vi bedt om at teste, hvor vi skulle sammenligne de to andele, altså andelen for kvinder og andelen for mænd. Heroppe der angav vi bare konfidensintervallet. Men det var stadigvæk den her, vi satte ind i, hvor vi tester af andel, freestat test of proportions, eller test af andele. Og hvis jeg lige hopper tilbage her. Så har vi altså testeren, der er signifikant forskel på andelen af kvinder og andelen af mænd, der dyrker sport i en idrætsforening eller sportsklub en gang om måneden. Så jeg skriver ind i Freestat her, der skriver jeg de der 82 ud af 215 ind. Ud af 215. Og så den anden, det var for mænd. Så var det så 53 ud af 174. 53 ud af 174. Sådan. Så det er altså andelen af kvinder, der er de der 38,14 her, og andelen af mænd, der er de der 30,46%. Og når vi så skal se på, om der er forskel på andelen, så vælger vi den her tosidig alternativ hypotese, som vi så kunne sætte ind i opgaven. Her der ser vi så, at, at vi får en signifikant sandsynlighed på 11,36%. Det er jo større end 5%, så her kan vi altså ikke afvise nulhypotesen, så det vil sige, at vi konkluderer, at der ikke er signifikant forskel på andelen af kvinder og mænd, der dyrker sport i sportsklub eller idrætsforening mindst en gang om måneden. Der er ikke forskel på andelen, fordi signifikant sandsynligheden, p-værdien her, er større end 5%. Okay. Og hvis vi, nu skal jeg lige have den frem igen her forresten, jeg var nødt til lige at fjerne den her før. Sådan. Og så skal vi undersøge ved hjælp af et key-anden-test, om der er sammenhæng mellem variablerne dyrke sport i idrætsforening sportsklub og helbred. Så vi skal undersøge ved hjælp af et key-anden-test, om der er sammenhæng mellem de her variable. Og det er jo to kvalitativ variable, det er altså ikke kvantitativ variable, dyrke sport i idrætsforening og helbred. Ikke? Så hvis vi skal undersøge det, så går vi ind og tager fat i. Dyrke sport i idrætsforening, den skulle vi have ind i freestyle. Og der skal vi ind i key. Anden test her. Og den går jeg lige ind og sætter ind i. Nu har jeg den bare direkte her. Så jeg sætter den altså ind i pivottabellen. Så jeg stiller mig lige her og vælger at tage data. Og så tager jeg pivottabellen her. Sådan. Og så skal jeg sørge for, at jeg har dyrket sport her i den er langt om at skrive. Det må være den rigtige her. Det kan jeg se heroppe. Så det var altså den der dyrke sport i idrætsforening eller sportsklub, og så skal jeg helbrede som den anden variabel. Så fjerner vi denne her. Og så sætter jeg helbrede ind her. Og trækker helbrede ned her. Og så skal jeg sørge for, at der står antal. Det står der allerede, count off. Så jeg har allerede antallet inde her, og jeg har helbredet, og så har jeg de her variable heroppe, der angiver, hvor ofte man dyrker sport. Nu kan jeg se her, at jeg har jo altså nogen, der bliver en anelse, altså for eksempel den der, der har
dårlig helbred, der kan vi se, at der er altså nogen, der er blanke her, så dem kunne man jo godt begynde at lægge sammen, sådan så at vi er sikre på, at vi ikke får nogen expected værdier, der bliver mindre end 5. Det er lidt forskelligt, hvad der står i forskellige bøger, men generelt kan vi godt lide, når de forventede værdier er mindre end 5, i hvert fald for de fleste af cellerne, ikke? Og nogle bøger skriver de 3, og nogle skriver de, at ikke mere end 20% må være mindre end 5 i expected værdierne. Men den her ved I ikke. Der er kun 2 observationer her. Man kunne også overveje helt at udlade den. Og vi kunne jo sige, at den der dårlig, hvad kan vi lægge den sammen med? Det, der kommer efter dårlig helbred, det er vist nogenlunde, ikke? Så man kunne sige, dårligt og nogenlunde kunne man måske lægge sammen. Så får vi i hvert fald nogle flere værdier ind der. Så hvis jeg tager dårligt og lyser op og trykker på Control eller Command og lyser nogenlunde op, og så højreklikker, og så vælger Group her. Så laver den en gruppe her, hvor dårligt og nogenlunde indgår. Sådan. Og så har jeg så aldrig, der er mange her, 1 eller 2 gange de seneste 12 måneder, flere gange de seneste 12 måneder. Dem her kunne jeg også godt lægge sammen, så jeg får de der 3 vægter er her, og 3 vægter er heroppe, ikke? I den der dårlige og nogenlunde. Så jeg tror, jeg lægger de her 2 sammen også. Og højreklikker igen, grupperer vi med group. Sådan. Så har vi altså den her, der hedder, det var jo 1 til 2 gange om måneden her, altså 1 til 2 gange de seneste 12 måneder, undskyld, og så flere gange de seneste 12 måneder, vi har grupperet sammen, sådan så at vi får nogle lidt større værdier. Der er stadig 1 med 2 her, men nu prøver vi lige at se, hvad expected værdierne siger. Så jeg tager de her variable og sætter ind og undlader ved ikke. Så jeg sletter lige det, der står i forvejen, sådan. Og så paster jeg de andre værdier ind her. Åh, for søren. Jeg skal passe lidt på. For der er jo mellemrum, det skulle jeg lige have fjernet. Det må jeg hellere gøre herude. Fordi jeg har jo grupperet en masse, så der er altså kommet nogle mellemrum. Og bare for, at vi ikke får nogen problemer, så tror jeg, at jeg stiller mig lige her. Jeg lyser dem op. Jeg lyser dem op her, sådan, og så kopierer jeg med Ctrl-C, jeg lukker lige den der. Så kopierer jeg med Ctrl-C eller Command-C, og så stiller jeg mig her, og så højreklikker, og så trykker jeg Paste Special. Og så vil jeg gerne, i stedet for at have nogle cellereferencer, så vælger jeg kun at paste, altså indsætte værdierne her. Og så siger jeg OK, det gør jeg med højreklik og indsæt specielt, ikke? Eller page special, og så vil jeg gerne slette de her, så rykker cellerne opad der, sådan, så er de her værdier uden mellemrum eller noget, som jeg så kan sætte ind. Så jeg deleter lige det her, og så sætter jeg mig sådan. Så her kan vi altså se, at vi får nogle expected værdier hernede, og selv den der med 2, der har vi altså en expected værdi, der ligner op over 5. Så alle de her expected værdier er altså større end 5. Og hvis vi kigger på key anden bidragene, så kan vi se her, at der specielt er en stor værdi her, hvor at vi altså har den der 45. Og der kunne man selvfølgelig gøre det lidt nemmere for sig selv, lige i stedet for søjle 1, 2, 3, 4, kunne man egentlig skrive værdierne ind, så man bedre kunne huske og tilsvarende for række. Så altså det, jeg tænker på, det er, når man skal ind og se på det her, så kunne man sige, åh, det er jo mindst en gang om ugen her,
Og så er det udmærket helbred og ofte motion. Så udmærket helbred og ofte motion mindst en gang om ugen, det er 45, der er observeret her. Så vi har observeret 45 her. Så vi har observeret 45 her, hvor man havde udmærket helbred og dyrket motion mindst en gang om ugen. Så dem, der dyrker mest motion, har tilsyneladende udmærket helbred. Fordi vi kan se, at vi har observeret 45, vi havde forventet under nulhypotesen om uafhængighed, at der kun skulle være 30 her. Så det giver os altså et stort key i anden bidrag, fordi at der tilsyneladende er flere, der har rigtig godt helbred, som dyrker motion mindst en gang om ugen. Vi kan så ikke se her, om hvad årsagen er, om hvordan det er med årsagssammenhængen, om det er sådan så, at fordi at man har et godt helbred, dyrker man sport tit, eller fordi man dyrker sport tit, har man et godt helbred. Så det kan vi altså ikke afgøre her, men vi kan konstatere, at key i anden værdien her er 7,26. Og hvis jeg så lige går tilbage til spørgsmålet her, så jeg skulle lige have konklusionen med, undskyld. Det her, det må I egentlig også godt sætte ind. I må gerne sætte både faktisk observerede værdier ind selvfølgelig, og forventede værdier og key i anden bidrag. Og I må egentlig også gerne skrive, hvordan I kommer til de forskellige værdier. Så hvis I for eksempel skal finde ud af, hvordan er det nu, jeg får den her forventede værdi, den får jeg jo ved at sige rækkesum gange søjlesum divideret med totalsum. Rækkesum gange søjlesum divideret med totalsum. Så hvis jeg for eksempel skal finde ud af, hvordan jeg har fået de der 15,09, så er det altså søjlesummen 40 gange rækkesummen 146 divideret med 387, der giver mig den her værdi. Ikke? Så der kan man jo godt skrive formlen op. Og man må også meget gerne skrive, hvordan man kommer til key i anden værdierne her. Så må man jo gerne skrive den der formel, der hedder observeret minus forventet i anden i tælleren af en brøk, og så nedenunder har man så divideret med forventet. Det er den måde, man får key i anden bidragen. Det giver os en key-teststørrelse her, der er relativt stor. Den er 27, og det giver os en p-værdi, der er meget lille her. Man kan også se herhenne på tegningen, at key-teststørrelsen herude giver os en lille bitte hale herude, der kun er de der 1 promille, altså en tusindedel eller en tiendedel procent cirka. Ikke? Så det er en meget, meget lille hale, vi har herude. Den kritiske værdi var helt inde ved 16,92, og vi var altså helt ude på 27,01, så vi forkaster klart hypotesen. Og husk nu, hvordan hypotesen er, det kan vi se her i mindmappen. Ikke? Nu har vi jo fat i en key anden test her, så der er uafhængighed mellem variabel 1, der for eksempel kunne være, hvor ofte dyrker du sport i sportsklub eller idrætsforening, og variabel 2, som er, hvordan er dit helbred. Og alternativhypotesen er, at der er afhængighed. Her der forkaster vi klart nulhypotesen, så der er altså afhængighed mellem, hvor ofte man dyrker sport i sportsklub eller idrætsforening, og hvordan ens helbred er. Og vi kan jo så konstatere for eksempel, at man har tilsyneladende et rigtig godt helbred, når man dyrker sport ofte. Vi kunne så også lige have kigget på nogle af de andre værdier her. Vi kan se, at vi også har nogle relativt store her, så det kan man også gå ind og kigge på om der er nogen, der er voldsomt store. Men det, den, der stikker mest ud, det er klart denne her, ikke? Den der celle, vi har der. Så der er altså også noget at kommentere på i forbindelse med opgave 4. Så hvis vi prøver at kigge på den næste her, så skal vi beregne og fortolke korrelationerne mellem dyrke sport, biograf, shopping, boglæsning, kulturelle begivenheder og tilskuer til sport. Så der skal vi altså ind og have fat i korrelationen. Falder jeg lidt ud? Ja, det er nok, når jeg sidder og laver for mange vilde ting i Excel måske. Når jeg ikke gør noget på skærmen, så falder jeg ikke ud, tænker jeg vel.
Ja, men kan det ikke passe, at det... Jeg tror, det er noget med, ressourcerne bliver trukket, når jeg begynder at lave pivot-tabeller og alt muligt vildt. Så jeg skal altså prøve, men jeg behøver måske ikke at lave så mange pivot-tabeller sådan lige med det lige forløbig. Nu tror jeg, vi har lavet de fleste af dem, vi skulle lave, ikke? Så nu prøver jeg altså lige at tage de her forskellige værdier af de forskellige variabler og sætte ind i korrelationsmatricen, ikke? Og den her kunne egentlig godt lukke. Nu skal jeg så have fat i alle dem her hen til dyrke sport, mener jeg det var. Jeg skal lige se, så jeg er sikker på. Tilskuer til sport var også med. Og den sidste der var ikke med. Sådan. Det var alle sammen med kvantitativ variable, og den der er jo kvalitativ, så den er ikke rigtig til at have med i en korrelationsanalyse. Så nu vælger jeg altså den, der hedder korrelation her. Så der skal jeg gå ind og sætte dem ind her. Nu har jeg jo siddet og lavet det før, men nu leger vi, at jeg ikke har lavet det. Og paster data ind. Sådan. Og så får jeg nogle forskellige korrelationer. Jeg skal jo sammenligne alle sammen med dyrke sport her. Så det er den her, jeg skal sammenligne med. Eller også så kunne jeg bare tage den her og sammenligne her. Så det jeg kan sige, det er, at når jeg kigger ned igennem dyrke sport, så kan jeg se, at dyrke sport er positivt korreleret med samtlige af de her variable. Det er klart, at dyrke sport og dyrke sport er perfekt positivt korreleret med hinanden. Det er jo fordi, det er samme variabel. Men hvis jeg for eksempel kigger på dyrke sport og kulturelle begivenheder, dyrke sport og boglæsning, så er de nogle af dem, der er kraftigt korreleret. Ikke? Og det er jo ikke fordi, at det er meget stærk korrelation mellem de her variable, men der er dog en eller anden grad af positiv sammenhæng her. Ikke? Så jeg prøver lige at hoppe hen igen. Altså, den der hedder kulturelle begivenheder og boglæsning, det var der, hvor der var den kraftigste positive korrelation. I kan godt huske, når det var en positiv korrelation, to variable, som er positivt korreleret. Det kunne for eksempel være ligesom, når vi så på Joe and the Juice, hvor vi så, når temperaturen er høj, er salget af kolde drinks på Joe and the Juice også højt. Når temperaturen er lavt, er salget af kolde drinks på Joe and the Juice også lavt. Men hvis vi derimod, så det er altså positivt korreleret temperaturen, og salget af drinks på Joe and the Juice er positivt korreleret. Hvis vi har kigget på temperaturen og salget af varm kakao på Joe and the Juice, så havde vi, at når temperaturen var høj, når det var 30 grader i skyggen, så ville man næsten ikke sælge nogen varme kakao. Så der ville salget være lavt, så der ville det være negativt korreleret. Hvis det var lav temperatur, hvis det var 10 graders frost, så ville man sælge varme, mange varme kakao på Joe and the Juice. Ikke? Så der vil være tale om en negativ korrelation. Men her der er tale om positive korrelationer mellem alle de her variable. Folk, der dyrker sport, går ofte i biografen og shopper, boglæsning, kulturelle begivenheder og tilskuer til sport. Ikke? Vi har altså ikke testet for, om de er signifikante. Det kunne man jo godt gøre. Faktisk så har vi testet hernede, og der kan vi så gå ind og kigge på, når vi ser på den, der hedder dyrke sport her, så får vi faktisk p-værdierne angivet her. Så der kan vi se her, at når vi kigger ned igennem, så kan vi se, at boglæsning og kulturelle begivenheder her, der har vi nogle p-værdier, der ligger på tæt på de 5%, men denne her, undskyld, et godt stykke under de 5%,
fordi at den her, den hedder altså 0,6 og 0,8%, så der er klar signifikant. Det vi tester her, i den her analyse, det er egentlig, det kunne jeg godt lige skrive her. Så altså nu sidder jeg og taler om det her med korrelation. Så kunne jeg opskrive en nulhypotese. Og der kunne jeg så sige her, at ro, som man også betegner korrelationskoefficienten som ro, den kunne jeg så skrive sådan her med backslash RHO. Det er korrelationskoefficienten backslash RHO. Der vil vi så sige, at den var lig med 0. Det er 0-hypotesen, at de ikke er korreleret. Og så alternativ hypotesen er så, at de er forskellige fra 0, det vil sige, at de er korreleret. Så hvis jeg får en lille p-værdi, en p-værdi, der er mindre end 5%, så forkaster jeg 0-hypotesen og siger, ja, de er korreleret. Den her hypotese, som er tosidig, fortæller altså, at ro er forskellig fra 0. Den siger ikke, om ro er positiv eller negativ. Vi kan jo se, at alle værdierne er positive, men den siger altså ikke, selve testet fortæller os ikke, om de er positivt eller negativt korreleret. Så det skal vi altså, det skal vi enten afgøre med en etsidig test, eller også er vi bare tilfredse med, at de altså er korreleret. Ikke? Men hvis vi går tilbage lige og kigger her, så kan vi se, når vi kigger ned igennem dyrke sport her, så kan vi se, at dyrke sport og biograf, der er en p-værdi, der er større end 5%, så der kan vi ikke forkaste 0-hypotesen. Vi kan ikke afvise, at de slet ikke er korreleret. Og når vi kigger herop, kan vi også se, at korrelationskoefficienten er relativt lille, 0,04. Når vi derimod kigger på shopping, så kan vi se, at den er mindre end 5. Den er lige en spids mindre end 5, så det betyder, at der er en positiv korrelation mellem dyrke sport og shopping, men denne her konklusion er dog lidt usikker, for den er meget tæt på de 5%. Men når vi kigger på boglæsning og kulturelle begivenheder, så er vi anderledes sikre her. Der har vi p-værdier, som er et stykke under 1%. Ikke? Og tilskuer til sport og dyrk sport, der kan vi heller ikke afvise 0-hypotesen, så vi kan ikke konkludere, at ro er forskellig fra 0. Okay, det var en lidt lang snak. Hvis der er plads til det, må I gerne sætte de her p-værdier ind og forklare, om vi rent faktisk kan konkludere, at der er statistisk signifikans for, at der er korrelationer mellem de forskellige variable her. Så skal vi undersøge ved hjælp af lineær regression, om der er sammenhæng mellem variablerne dyrke sport og indkomst. Hvor mange dage om året vil du baseret på regressionsanalysen forvente, at danskere, der tjener 300.000, dyrker sportmotion? Så her skal vi altså lave en regressionsanalyse, hvor at vi har variablen dyrker sport og indkomst. Og så får vi så at vide, her bliver vi spurgt om, hvor mange dage om året vil du baseret på regressionsanalysen forvente, at danskere, der tjener 300.000 dyrker sportmotion. Så det fortæller os, at responsvariablen, vores y-variabel, er dyrker sportmotion, fordi at vi får en x-værdi, som vi sætter ind i vores model, og ser, hvad spytter den ud af responsvariabel her. Så hvor mange dage vil man forvente, at personerne dyrker sportmotion. Så vi ved altså, at dyrker sport er vores responsvariabel, og indkomst er vores forklarende variabel. Så dyrke sport, det er vores responsvariabel, jeg sætter først ind. Og det har jeg også gjort, det havde lige glemt. Så den har jeg sat ind, og indkomst, det er vores x-variabel, som står her. Så når vi har sat de her to variabler ind, har vi jo så vores analyse her. Og der, hvis vi lige kigger igen, så kan vi sige,
Vi skal undersøge, om der er sammenhæng mellem variablen dyrk sport og indkomst. Her der er virkelig en opgave med noget kødbord, kan man sige, fordi det er en simpel lineær regression, så vi kunne også godt gå i gang med at teste forudsætningerne her, om de er opfyldt, eller først kan vi jo lige gå ind og kigge på først. Kan vi smide hele modellen i skraldespanden, eller er mindst en af de forklarende variable forskellig fra 0? Så her der kan vi se, at vi har en p-værdi, der er mindre end 5%, så vi siger, ja, mindst en af de forklarende variable er forskellig fra 0. Nu er det jo en simpel lineær regression, så der er kun en forklarende variable. Der er jo kun den forklarende variable indkomst. Det betyder altså, at denne her variable indkomst er signifikant, og husk, når I har simpel lineær regression, så er p-værdien her altid for f-testet, for om samtlige forklarende variable kan udledes, altid den samme som, hvad p-værdien er for den ene forklarende variable. Det er jo fordi, der er kun én forklarende variable. Så hvis samtlige forklarende variable kan udledes, så er det netop den her, der kan udledes. Ikke? Bare lige for at se, så er vi altså på den lille gren nu. Nu taler jeg om f-testet og t-testet. Jeg får en p-værdi hernede for, om samtlige forklarende variable kan udlades. Og den er identisk med p-værdien, jeg får heroppe for, om den ene forklarende variable kan udlades. Så jeg har altså p-værdien her, som hedder 0,0192. Og det betyder, at jeg forkaster nulhypotesen om, at beta indkomst er lig med 0. Det kunne jeg jo godt lige skrive op, det jeg siger her. Jeg har altså for responsvariable, tror jeg skriver først. Det var den, der hed dyrke sport. Og så har jeg forklarende, som altså er den, der hedder indkomst. Så responsvariablen er dyrke sport, og forklarende variabel, det er indkomst. Og det er så en simpel lineær regression. Om simpel lineær regression, da vi kun har én forklarende variabel. Vi tester, om samtlige forklarende variable kan udlades af modellen, hvilket er det samme som at teste, om indkomst den eneste forklarende variable kan udlades af modellen. Det vil sige, at vi har at gøre med en simpel lineær regression, er p-værdien for t-testet identisk med p-værdien for f-testet.
Og så kunne man så lige skrive her. H0. Beta. Og så kunne jeg jo kalde den indkomst. Beta indkomst er lige med 0. Og så alternativhypotesen er så, at beta indkomst er forskellig fra 0. Og eftersom vi forkaster 0-hypotesen, konkluderer vi altså, at beta indkomst er forskellig fra 0. Så det vil sige, at indkomst har en effekt på, hvor meget man dyrker sport. Og det kunne vi jo se, fordi vi havde en p-værdi her, der var 0,0192, så vi forkaster 0-hypotesen. Og så kan vi så se, at værdien her er negativt, så det vil sige, at når indkomsten stiger med en enhed, så stiger dyrkes, eller falder dyrkes sport med 0,053. Og hvis vi lige går ind og kigger, så kan vi se i opgaven her. Ah, der skal jeg over og kigge i forklaringen her, undskyld. Der. Der kan vi se her, at indkomst den er angivet i 1000 kroner, så når indkomst vokser med 1000 kroner, så falder den, der hedder dyrke sport, den er her, den falder med 0,05 dag. Så når indkomst vokser med 1000 kroner, så falder indkomst med 0,05 dag. Så jo større indkomst, jo højere indkomst, jo færre dage dyrker man sport. Jo højere indkomst, jo færre dage dyrker man sport. Det er jo ikke selvsagt, at det var sådan, at man kunne godt have forestillet sig, at folk med høj indkomst havde høj uddannelse, og man kunne forestille sig, at folk med høj uddannelse vidste, at det var vigtigt at dyrke sport. Men i det her tilfælde, der kan vi altså konstatere, at sammenhængen er en anden, end jeg umiddelbart ville have troet her. Okay. Så kan vi gå ned og kigge på de forskellige, hvis jeg lige finder mindmappen frem, så kan I godt se, at når man har at gøre med lineær regression, så kan man tjekke forudsætningerne her. Man kan tjekke, om der er linearitet ved at kigge på XY-diagrammet, punktdiagrammet, og det er altså det, vi har hernede. Det kan vi kun bruge, når vi har at gøre med simpel lineær regression, kan vi bruge det diagram. Så det vil jeg klikke på og kopiere med Ctrl-C og sætte ind i opgaven. Så i det her tilfælde, tjek af forudsætninger. Linearitet undersøges VHA et XY. Diagram. Og så vil jeg så sætte det ind her, ikke? Og så kan vi se, der, jeg ved ikke rigtigt, de ligger jo ikke så tæt omkring regressionslinjen, vel? Men vi kan jo i hvert fald konstatere, der er ikke en tydelig lineær sammenhæng mellem forklarende variabel og responsvariabel. Dog er der ikke problemer med manglende linearitet. Det vil sige, at vi har for eksempel ikke, at punkterne for eksempel ligger ligesom om, der er en eksponentiel stigning, og de ligger heller ikke som om, der er en eller anden parabel, som vi skulle fedte. De ligger sådan, der er ikke en tydelig sammenhæng. Det ser ikke ud som om, der er et tydeligt fald. Og vi kan jo også godt se, at hældningskoefficienten heller ikke er synderligt høj. Ikke? Men,
Men det ser ikke helt skørt ud. Vi kan godt gå videre med analysen. Der er ikke noget problem med, at der ikke er linearitet, så vi fortsætter bare. Ikke? Og så kan vi se, at den næste forudsætning, vi gerne vil tjekke, det er den, der hedder normalitet. Det gør vi i QQ-plottet, så hvis jeg går ind og tager den, der hedder QQ-plottet eller normalfraktildiagrammet, så kan jeg sætte det ind. Her der er så lidt problem, fordi residualerne skal jo være normalfordelte ifølge forudsætningerne, men her der har vi altså et problem med normaliteten, ser det ud som om, eftersom at der er noget afvigelser fra linjen herinde omkring. Det gør ikke så meget ud i enderne, men herinde omkring, der er vi ikke så glade for det. Så vi sætter den ind og siger, at forudsætningen om forudsætningen om linearitet der er afvigelser inde omkring linjen, omkring den rette linje. Hvilket kunne tyde på, at residualerne ikke er normalt fordelte. Man kan sige om de her forudsætninger, at den vigtigste forudsætning er egentlig den, om der er linearitet. Fordi hvis for eksempel, at det var en parabel, og vi brugte en lineær funktion til at beskrive observationer, der lå som parabel, så vil vores model systematisk skyde ved siden af. Hvis vi har problemer med normalitet af residualerne, med homoskedasticitet, altså at vi ikke har varianshomogenitet, eller hvis vi har problemer med afhængighed, så er de ikke så voldsomme problemer, som hvis vi har problemer med, om der er linearitet. Men så vi konstaterer her, at det ser ud som om, at residualerne ikke er normalt fordelt, og vi gennemfører analysen alligevel. Ikke? Så skal vi have fat i residualplottet her, og der kunne det godt se ud som om, nu skal jeg lige have sat den ind her, der kigger vi jo efter flere ting. Vi kigger jo efter, om der er trompetform. Det ser en lille smule sjovt ud her, så måske er der lidt en tendens til større variation her, kunne man sige umiddelbart. Men så når vi kigger herop, så kan vi også se, at der ligger to ligesom outliers heroppe. Så det er lidt svært at afgøre. Jeg tror, vi vil sige, at det ser ikke... Altså, det er jo meget et vurderingsspørgsmål, det jeg taler om her. Vi kigger jo bare på nogle plots, så man kan sige lidt det ene eller det andet. Det vigtigste er bare, at I viser, at I godt ved, hvad det er, I skal tjekke for. Det ser nogenlunde fornuftigt ud med hensyn til varianshomogenitet. Der ligger et par outliers, liers, øverst til venstre. Og nederst til højre. Sådan. Og så vil vi også gerne sige, om der er en systematik her. Og det ser ikke umiddelbart ud, som om der er en systematik. Så vi skriver, at med hensyn til uafhængighed, er der ikke nogen tydelig systematik i residualplottet. Hvis man for eksempel oplevede et residualplot, hvor at de lå sådan her, residualerne lå sådan her i et eller andet mønster, eller at de for eksempel buede, eller
at I budet den anden vej, så vil vi sige, at der er problemer med hensyn til afhængighed, ikke? Bortset fra observationerne nederst til venstre. Okay, og jeg skulle måske lige skrive her ovenover, kunne jeg jo godt skrive, vi tjekker for varians og varians homogenitet og uafhængighed. Ja, altså, det kunne du godt tillade dig at skrive. Charlotte, det vigtigste er egentlig, hvis der er helt tydelig trompetform, så er det fint, ikke? Men, det vigtigste er egentlig, at du viser, at du godt ved, hvad det er, du skal tjekke for, ikke? Hvis den var mere, tror jeg. Ja, altså, grunden til, at jeg ikke synes, der er helt trompetform, det er, at der er jo stadigvæk stor variation her. Hvis nu vi havde, at de her punkter lå helt herinde omkring, for eksempel, og de så var stor variation her, så vil jeg sige, at det var trompetform. Altså, hvis de lå meget tættere her, men du kan godt se, at der er nogle afvigelser heroppe og helt hernede, så jeg synes ikke helt, der er trompetform. Det her ser måske en lille anelse bredere ud, men igen, så har vi de der sjove outliers derovre, ikke? Så jeg vil ikke rigtig sige, at der var trompetform her. Men det vigtigste er egentlig ikke, hvad I konkluderer, det er, at I kommer ind og se på, hvad er det, vi skal tjekke for, i hvilke plots, ikke? Så er alt godt, fordi så kan man snakke lidt, fordi man kan jo sige, at det er på den ene eller den anden side, ikke? Det er jo sådan lidt, som vinden blæser, hvad man ser på sådan et billede. Så medmindre det er ganske tydeligt, så er der altså rum for fortolkning, ikke? Og husk nu, at selvom vi nu konstaterer, at der er problemer med nogle af de her forudsætninger, så kan man sige, at hvis linearitetsforudsætninger er opfyldt, så de øvrige forudsætninger, der giver det problemer med kvaliteten af modellen. Hvis varianshomogeniteten for eksempel ikke er opfyldt, så betyder det, at nogle steder er modellen mere præcis end andre steder, ikke? Uafhængighed i residualplottet. Sådan. Og så kigger vi lige igen her. Nå ja, vi var egentlig ikke færdige. Det var mig, der var lidt hurtig der, ikke? For jeg har jo ikke talt om... Nu har jeg jo lige sat de der plots ind med forudsætningerne, ikke? Men jeg har jo ikke talt om for eksempel R kvadreret, men vi kan jo godt se her, at det var altså ikke helt skævt, det der vi skrev med, at der var altså ikke imponerende lineær sammenhæng, for når vi kigger herop, så kan vi se, at R square er kun 1,4%, så 1,4% af variationen i dyrk og sport forklares altså ved variationen i indkomst. Så det er absolut ikke imponerende, for det betyder jo i virkeligheden, at de der 98,6% af variationen i dyrk og sport forklares af andre variable. Ikke? Så denne her model er absolut ikke imponerende. Dog må vi sige, at vi kan jo altså se her, at hvis vi tester på et 5% signifikansniveau, så er indkomst altså... forklare indkomst, altså noget omkring at dyrke sport, men hvis vi havde testet på et 1% signifikansniveau, så var den ikke signifikant, så kunne vi smide modellen i skraldespand. Så det er altså ikke noget, der er imponerende, det her, må vi sige. Ikke? Og det fremgår jo både af, at vi har en p-værdi her, som er niveaufølsom, i det den er mellem 1 og 10%, og vi har altså en square heroppe, som absolut heller ikke er noget at råbe på rap for, ikke? Ja, og den der R-square, den fremkommer jo ved, at man siger 1 minus SSR, denne her, divideret med SST.
Så 1 minus SSR heroppe divideret med SST. Det er den måde, vi finder R square på, ikke? Modellens forklaringskraft. Og hvis jeg lige prøver at kigge igen her. Så skal man prøve at udvide regressionsmodellen fra opgave 6 med en eller flere relevante variable. Her der har vi jo allerede fået lidt hjælp, kan vi sige, fordi oppe i opgave 5, der lavede vi jo en korrelationsanalyse af dyrke sport, og så så vi på, at boglæsning og kulturelle begivenheder var signifikante, så dem sætter vi selvfølgelig ind i den her model, vi nu skal opbygge, ikke? Så dem kan vi jo prøve at sætte ind. Er I med på, for de var jo signifikante. Der var jo en signifikant korrelation til at dyrke sport, ikke? Så nu prøver jeg lige at finde dem frem igen. Boglæsning her og kulturelle begivenheder. Sådan, og så putter jeg dem ind her. Sådan. Og der kan vi se, at de er fortsat signifikante. Ikke? Så nu har vi altså tre forklarende variable, som er signifikante. Nu har vi jo så en F-teststørrelse, som er noget mindre. Ikke? Den er helt nede på 0,0001. Ikke? Og vi kan se, at alle af de her tre forklarende variable er signifikante. Og i øvrigt så blev indkomst mere signifikant efter, at vi ligesom fik kontrolleret for boglæsning og kulturelle begivenheder. Det er jo også meget interessant at se, at når vi nu også tager boglæsning og kulturelle begivenheder ind i modellen, så bliver indkomst mere signifikant, så nu er vi sikre på, at den skal blive i modellen. Vi kan se, at vi er stadigvæk ikke vildt imponeret, vel? Vi forklarer kun 5% af variationen. Men her kunne man jo også begynde at se på nogle af de dummy-variable, vi har i modellen, eller man kunne gå ind og lave nogle om til dummy-variable. Så det her, man kan sige, de andre opgaver, vi har haft herop, der har ikke rigtig været så meget plads til at gøre alt muligt vildt. Men hernede, hvor vi skal udvide den her model, der kan man virkelig give den gas, og det er altså noget, der kan tage lang tid, det her. Fordi så kunne man jo også gå ind og kigge på. Så går jeg prøve at sætte, for eksempel, gå ind og se på dyrke sport i idrætsklub. Den her variabel kunne jeg lave om til ofte eller ikke så ofte, og sætte den ind. Den ville garanteret være signifikant. Ikke? Og så kunne jeg gå ind og kigge på fritidspræferencer og sætte dem op på en eller anden måde, sådan så at jeg er nødt til at lave den om til en ja-nej-variabel, eller også så skal jeg til at lave en, hvor den hedder en dummy-variabel, der hedder mere end sammen med andre, og sammen med andre resten af tiden. Så det bliver jo selvfølgelig lidt bøvlet, men jeg kunne godt dele den op, sådan, så den var 0 og 1 i nogle fornuftige intervaller. Ikke? Og så kunne jeg gå ind og se på for eksempel den der køn er jo nem at tage ind, og alder er også god at tage ind, og uddannelse kunne jeg også forestille mig. Alder kan vi lige tage ind med det samme, og så kunne jeg lige domme køn om til en domme med det samme. Ikke? Så jeg tager lige den her køn og går herhen med det. Og så stiller jeg mig her og siger, hvis eller if. If denne her. Lige med, og så mener jeg, at jeg skal med gåseøjne, og så et K. Så skal den være lige med 1, siger vi. Og ellers skal den være 0. Og den hedder altså vis på dansk, ikke? Og så kunne jeg lige køre den ned her. Sådan, hver gang det er en kvinde, er den 1, og ellers så er den 0. Og så kunne jeg jo kalde den, for jeg kan huske, hvad det er, der tænder den. Så kan jeg kalde den kvinde, dummy. Sådan så, at når det er en kvinde, tænder variablen. Når det er en mand, er den slukket. Når det er en kvinde, er den 1. Når det er en mand, er den 0. Og så tager jeg lige og kopierer den ind i regressionsmodellen her. Og nu skal jeg passe på. Der dummede jeg mig jo lige, fordi at jeg skal huske, jeg hopper lige tilbage igen.
Jeg skal huske, at nu er der jo referencer, nu er der jo referencer, fordi jeg har lavet vissætninger. Så dem skal jeg ligesom have fjernet, inden jeg kopierer den. Så jeg kopierer den her, og så stiller jeg mig her og højreklikker og vælger indsæt special, paste special. Og så tager jeg kun værdierne med. Sådan, fordi nu kan jeg tage denne her variabel her og tage over i det andet ark, uden at min data egentlig bliver slettet. Og så stiller jeg mig her igen og paster den ind. Sådan. Den var faktisk ikke signifikant. Jeg synes, vi skal prøve at lade den stå lidt, eller nu har vi jo ikke alverdens tid, vel? Men jeg synes, hvis man selv sidder og roder med det her, I har jo lang tid til det, kan man sige, så vil jeg lade den stå lidt og se, når jeg puttede alle mulige andre variabler ind, blev den lige pludselig signifikant, inden jeg fjernede den, så jeg vil hellere fylde masser af variable på og se, hvilke er klart ikke signifikant, og så begynde at fjerne dem stille og roligt. I stedet for, at man går den anden vej, man bygger den ud, så skulle jeg i virkeligheden starte med en kæmpe model og begynde at fjerne fra den stille og rolige. Og altid fjerne den, der er mindst signifikant, den, der har den største p-værdi først, og kun fjerne én variabel ad gangen. Men jeg kunne godt lige prøve for sjov at sætte den der alder ind, denne her, og se, om den betyder noget. Så der prøver jeg lige at stemme her. Sådan, der kan vi se, at alder den er klart signifikant, og nu steg den her R-square, altså en del af kvindedommen, den blev så endnu mindre signifikant. Men sådan kunne man altså blive ved. Men nu er vi oppe på en forklaringsgrad på 11,16%. Så den er altså steget noget. Husk, hvis man skal fjerne forklarende variabler, er det sådan en lidt omstændig måde. Enten skal man bygge den helt op fra forfra, eller også så skal man huske, at når man fjerner en variabel, man må aldrig klippe herinde, for der ligger en masse referencer til celler bag ved hjælpeark, så man skal altså ikke klippe, man kan kopiere. Hvis jeg gerne vil slette kvindedomme, den står midt inde i klumpen her, så er jeg nødt til at tage alder, kopiere den og paste den ind der, og bagefter slette alder. Så hvis jeg gerne vil have kvinde væk, så trykker jeg Ctrl-C for at kopiere, stiller mig her og trykker Ctrl-V eller Command-V, hvis man er på Mac. Og så er alder stående begge steder. Nu kan jeg først slette den bagerste alder. Sådan der. Og så kan jeg se, nu hedder den stadigvæk de der 11% cirka. Ikke? Og så kunne man sætte andre forklarende variabler ind her. Okay, så jeg stopper lidt med den der. Ikke? Er I med på, hvad jeg gør her? Så skal vi lige kigge på den næste. Jeg skal lige se. Ej, der er jo mange på nu. Her der skal vi kigge på, hvordan fordelingen af danskerne er i indkomstintervaller. Vi har fordelingen af danskere i indkomstintervaller fra 2012. Så der skal man ind og se, om den her stikprøve er repræsentativ for danskere med hensyn til indkomst. Og hvad betydning har resultatet af testen for de øvrige analyser, der gennemføres på baggrund af datasættet? Og der kan man jo så sige, at hvis man har problemer med repræsentativiteten, så kan det jo altså give en skævvridning af alle ens data. Så hvis man for eksempel forestiller sig, at meget rige mennesker dyrker mere sport, og de er overrepræsenteret i denne her undersøgelse, så får vi altså et skævt billede i forhold til virkeligheden. Så hvis der er problemer med repræsentativiteten, og en variabel klart er signifikant, kan det godt give nogle problemer. Ikke? Men hvis vi skal undersøge, om vores data er repræsentative, så skal jeg altså sammenligne med dem her i en goodness of fit test. Så jeg hopper hen igen her, og så kigger jeg på den, der hedder goodness of fit her. Der skal jeg altså sætte mine data ind her. Og der kan vi sige, hvordan indkomstintervallerne var under 100.000 og op efter der. Så skal jeg ind og have fat i det er jo indkomst, jeg skal have fat i her, så jeg kunne tage og hoppe over i data, pivottabel igen, og så tager jeg indkomst der. Og fjerner den der, og denne her.
Sådan, og så vil jeg gerne have count antal af indkomst. Sådan. Og så skal jeg ligesom prøve at dele det op i nogle intervaller. Det bliver lidt, det er lidt svært det her, men lad os prøve at se. Ikke? Vi starter ved, det er jo indkomst i antal tusind, ikke? Så vi starter ved 0 og går op til 500, tror jeg det var. Og så siger vi sådan der. Så får vi delt dem op i 0 til 99 og 100.000 til 199 der. Man kan sige, at her tager jeg jo ikke engang højde for kommaer, men altså, nu lader vi bare det ligge. Vi tager de her data her og sætter ind i vores opgave. Det er ud af 389. Her er det lidt indviklet, så jeg prøver lige at tage de her data og kopiere over. Nu står de der jo allerede, tror jeg. Nej, det er noget andet, jeg har lavet. Så jeg paster data ind der. Og så skal jeg se på. Så er jeg nødt til at kigge på, hvor mange procent ud af befolkningen har en indkomst på under 3 millioner, eller undskyld, under 100.000. Det er 339.000 ud af de her 447. Nu tager jeg bare lige, og jeg ved ikke, om jeg kan få lov at liste dem direkte ind. Så vi sparer lidt skriveri. Prøv lige at gøre sådan her. Ja, det bliver sådan lidt. Det bliver lidt klippeklisteragtigt. Jeg håber, I har tålmodighed med det. Sådan. Og 447, det var 940 der. Sådan. Det er også fordi, at jeg har punktum som decimalseparator. Så jeg skal altså lige have rettet her, fordi at i opgaven, der er det jo dansk notation, hvor komma er normalseparatoren. Ikke? Så her skal jeg lige have fjernet de der. Sådan. Jo, det kunne jeg måske godt, men nu er vi færdige. Og så havde jeg denne her. Det lyder meget rigtigt, hvad du siger, Charlotte. Nu sætter jeg bare lige ind her. Sådan, og så tager jeg de her data og kopierer dem, og så kan jeg stille mig her, og så kan jeg vælge special paste. Så jeg vælger indsæt specielt, og så siger jeg transponere her, og så får jeg dem ned, så de står sådan der igen. Ikke? Og så kunne jeg så sige, jamen hvor stor en andel af det her, det er altså denne her, divideret med den her nede, og så skal jeg lige sætte dollar på den der, sådan så jeg låser den her celle hernede. Og så skal jeg huske, jeg kan lige så godt gange med det samme. Med, så andelen med en indkomst i populationen på under 100.000 er altså 11,02% sådan cirka. Men så kunne jeg jo lige så godt gange med det samme med, nu skal jeg lige finde den her, totalen jeg har i mine observerede data. Og det var 389, så jeg ganger bare med 389 med det samme. Så jeg hopper lige tilbage igen. Og så i stedet for at skrive det hver gang, så skriver jeg det bare lige herop. 389, det er altså antallet i min stikprøve. Så her, der kan jeg gå ind og sige, jeg sætter lige en parentes her, og siger gange.
Og så denne her, og jeg låser den med dollar. Sådan der. Og så fører jeg lige den ned. Den sidste skal jeg gerne her. Sådan. Så i forhold til, hvis jeg deler det ud på procenter og tager en tilsvarende stikprøve, så vil jeg altså opleve, at i populationen vil 42,9 have den der indkomst på under 100.000. Så nu har jeg de data, jeg skal bruge til at sammenligne, så jeg går tilbage igen i og sætter dem ind her. Jeg tror lige, jeg trykker. Jeg ved ikke, hvorfor den sagde, at den ikke kunne kalkulere. Men det er selvfølgelig fordi, at den tror, at jeg har glemt igen, at jeg har cellereferencer med. Så jeg kopierer dem lige her, stiller mig her og trykker Pay Special og kun værdier. Sådan der. Og så kopierer jeg dem. Og stiller mig her. Sådan. Så får jeg altså en meget lille p-værdi her. Vi kan se, at den er helt herude. Så det vil sige, at jeg forkaster klart nulhypotesen. Så det vil sige, at datafordelingen er ikke identisk med den angivende fordeling. Så det vil sige, at stikprøvene er ikke repræsentative for indkomstfordelingen i 2012. Så der kan vi altså godt have et problem, hvis indkomsten er klart signifikant for dyrke sport, så der kan være et problem med repræsentativiteten. Så det er også noget, man kan diskutere en masse med at kigge på andre variable i øvrigt, hvis det var. Er I med på, hvad jeg gjorde her? Altså, det var sådan et goodness of fit test det sidste her, ikke? Og så kan man sige, at hernede, hvor man kan lave en supplerende analyse, der kunne man for eksempel gå ind og lave et key-andet-test eller en multiple linear regression, hvis man havde et eller andet interessant. Når man arbejder med data, så er der nok en masse, der kunne være interessant at se på, eller gå ind og kigge på problemer omkring repræsentativitet med nogle af de signifikante variable, ikke? Så her må I gerne lave et eller andet i opgave 9, hvor at der er noget kød på, så der er noget at tale om. Så key anden eller multiple linear regression vil være fint, ikke? Jeg prøver lige, og det var altså en lyn gennemgang af opgaven. Nu har jeg bare skrevet det meget på kladeform, men jeg kunne godt lige sende det til jer, det her. Så jeg skriver bare meget løs klade. Meget løs klade. Vedrørende 2014 eksamen. Sådan, og så sender han lige med det samme. I er med på, I har jo meget mere tid, ikke? Så, så det her, det var jo ja, det var jo bare sådan en stikord, kan man sige, ikke? Er der nogen spørgsmål? Fik I fat i, hvad jeg gjorde? Gav det mening, det jeg gjorde? Nu gik det jo selvfølgelig lidt turbo, når vi ikke har så lang tid. I har jo selvfølgelig noget længere tid, så man kan gøre det mere grundigt. Er I der? Kan I høre mig? Super godt. Og altså, de gange vi har haft de her eksamener, det plejer at være rigtig hyggeligt og stille og roligt og sensor er jo også en, der underviser, altså, de er altså rigtig søde, og der er ikke noget, I skal være bange for. Alt plejer at være rigtig hyggeligt, og ingen får skæld ud eller noget. Altså, det er jo de andre undervisere, der er sensor, ikke så? Der kommer ikke en eller anden skrab mand eller dame og skal være ud. Så I skal ikke være nervøse, vel? Og vi har jo, kan man sige, en masse, og vi sådan kan sidde og hygge og snakke om.
Ja, så må I lige skrive, men det må ikke være nogle spørgsmål til selve eksamen, vel, Silpa, så får jeg nok skæld ud, hvis jeg sidder og hjælper undervejs. Men hvis I har et eller andet praktisk, ikke? Altså, hvis I har noget for eksempel om et eller andet praktisk, der er gået galt, men administrationen kan jo selvfølgelig også svare på meget af det. Det er mere, så vi ikke får noget ballade med, at jeg måske skulle have hjulpet nogen, hvis I har spurgt om et eller andet. Jeg kan selvfølgelig ikke svare på, hvis I spørger om et eller andet fagligt, vel? Nej, det synes jeg ikke, men altså nu tog vi det jo, Kasper, altså vi jo selvfølgelig hypotesen, vi be- eller afkræfter den jo, og her for eksempel kan du se, hvor at vi fandt ud af, at den ikke var repræsentativ, så kan man begynde at rode lidt med, hvad har det så betydning her? Har det nogen betydning for vores data, hvor signifikant er den her variabel, så kan man gå ind og kigge på, jamen, hvem er overrepræsenteret, hvem er underrepræsenteret. Der er masser af kød på sådan rundt i krogene, hvis man gerne vil lave en rigtig dybdegående opgave. Ikke? Og så kan man også sige, Kasper, at I har jo også rigtig mange muligheder i, altså specielt de første, der er jo ikke så meget sjovt, vel? Men den der multiple lineær regression og Ki-anden-testen, de er jo rigtig gode, ikke? Men altså, det er jo selvfølgelig statistikfag, ikke? Så, eller dataanalyser, men det betyder jo selvfølgelig noget, at man har styr på, hvordan man udregner tingene, og hvad teknikken er, og om forudsætningerne er opfyldt, ikke? Men det betyder jo også meget, at man når frem til den rigtige, let forståelige konklusion, når man har udført en analyse, ikke? Giver det mening, det jeg sagde, Kasper? Super. Tak, siger jeg. Ja, men det skal altså nok blive hyggeligt. Og hvordan er det med grupper? Blev I delt ud i grupper i forbindelse med erhvervsøkonomi, eller var der noget med, nogen ikke havde erhvervsøkonomi, eller har alle fået grupper og sådan noget, Kirse har ordnet måske? Er der nogen, der har... Okay, er der nogen, Maj, hun har ikke lige en gruppe. Er der nogen, der har plads til Maj i gruppen? Man må være op til fire, så var der en gruppe, der kunne have Maj med der. Hvor bor du henne, Maj, forresten? Nu skal jeg lige kigge her. Jeg ikke sidder og siger noget forkert. Jeg er lige hoppet lidt væk fra, fordi jeg skulle lige finde. Der var den. Fagbeskrivelse. Ja, det var op til fire studerende. Jeg hopper lige tilbage igen nu. København, ja. Er der nogen, der har... er der lige en gruppe, hvor at Maj kunne være med, en, der er tre i, for eksempel? Ellers så skriver jeg lige på mailen. Det er jo heller ikke alle, der har været med. Og kan du ikke sætte din e-mail på mig lige for en god ordens skyld? Fordi så kan jeg lige sende ud til alle. Super. Så paster jeg lige den ind.
Jeg skriver lige mens, at jeg har. Sådan fik jeg lige skrottet ned, så jeg kan. Ja, det er også muligt uden gruppe. Man må godt aflevere. Jeg prøver lige at lave chatten lidt større her. Jamen det er godt, hvis I kan finde ud af noget. Jeg skriver i hvert fald lige til ud, hvis der nu er en gruppe på Sjælland, hvor du kunne være med mig. Er det ikke fint? Okay, men så hvis der ikke er andet, så, så vil jeg sige, så glæder jeg mig til, vi ses jo. Der går lidt tid, men det bliver hyggeligt jo. Og det har været super hyggeligt, og tak for altid god ro og orden til møderne her. Alle har opført sig rigtig pænt, så det er jo bare dejligt. Og jeg sender lige en besked ud, og så undersøger jeg lige med, om vi kan lægge en gammel besvarelse op, om man må det, eller hvad reglerne er for det på dataanalyse. Jeg skal altså lige spørge Andreas, som jo er chef for faget, ikke? Ja, det har været super hyggeligt. Og jeg sender lige den her med det samme. Og jeg må hellere lige få stoppet optagelsen her.